I den her video, der vil jeg vise, hvordan man strikker netpatent, som er det, jeg sidder med her. Jeg kommer til at vise, hvordan man strikker rundt i netpatent med en vending ved omgangens start, således at vi slipper for at strikke en masse vrangmasker, når vi strikker netpatent. Jeg har slået et lige antal masker op her på min rundpind til at vise netpatenten på. Og netpatent, det består af en omgang, hvor vi etablerer vores patent, og så 4 omgange, som skal gentages igennem vores arbejde. Og det lyder lidt mere kompliceret, end det er, men omgang 1 og 3 er stort set ens, og omgang 2 og 4 er stort set ens. Og når vi arbejder med den her vending, som jeg kommer til at vise her, så strikker vi 1 og 3 fra retsiden af, og 2 og 4 fra vrangsiden af. Men allerførst så skal vi lige have etableret den her netpatent, og det gør vi ved at strikke en vrang, lave et omslag og tage en maske løs af hele vejen rundt her. Så det vil jeg lige starte med at strikke lige en vrang her og få samlet mit arbejde. Og laver et omslag, sådan der, og tager næste maske løst af, og det gør jeg ved at gå ind i masken fra højre mod venstre. Sådan der. Og det er altså bare det, jeg gentager hele vejen rundt her. En vrang, omslag og maske løst af. Nu er jeg færdig med den omgang her, hvor jeg har etableret min netpatent, og så skal vi altså i gang med selve netpatenten. Og jeg starter selvfølgelig med en omgang 1, og de ulige omgange 1 og 3 strikkes fra retsiden, og der strikker vi alle masker ret og flytter vores omslag. Men for at kunne lave den her vending om lidt uden at få et hul, så skal vi altså starte alle de her omgange fra retsiden af med et lille trick, og det er et meget lille trick. Det består bare af at flytte den første maske, uden at strikke den. Jeg har garnet bag arbejdet og har bare flyttet den over. Og hvis vi så kigger på, hvad der ligger her, så kan I se, der ligger et omslag her i forbindelse med den her maske, og en maske alene her. Og alle maskerne skal strikkes, og der kan de her omslag altså godt ligge lidt i vejen. Så jeg skal ind bag omslaget og have fat i masken. Sådan der. Og flytte omslaget. Strikker jeg ret i masken her. Jeg skal lige have omslaget væk. Og flytter masken. Eller omslaget. Ret. Og flytter omslaget. Så alle maskerne bliver strikket ret, og omslagene bliver bare flyttet. Så er jeg næsten færdig med omgang 1 her. Jeg kommer hen til omgangens start nu. Og så har vi jo den her maske herover. Den første maske på omgangen, som vi ikke strikkede, som vi bare flyttede over. Den skal vi lige have strikket nu, så jeg har lige flyttet min markør. Og så strikker jeg den her maske, vi bare flyttede. Sådan der. Og så sætter jeg den retur på venstre pind. Sådan der. Og markør, retur. Så vender vi. Og så er vi altså på vrangsiden, hvor at vi strikker både omgang 2 og 4. Og på omgang 2 og 4 er det sådan, at alle de masker, der ligger her i forbindelse med et omslag, skal strikkes sammen med deres omslag. Og alle dem, der ligger alene, skal have et omslag og bare flyttes. Så den første maske her på min omgang ligger i forbindelse med omslag, så der strikker jeg en maske ret sammen med omslag. Den næste ligger alene, så jeg laver et omslag og flytter masken. Den her ligger med omslag, så den bliver strikket sammen med sit omslag. Omslag, flyt maske og strik sammen med omslag. Hvis du kender patent, så er det jo fuldstændig ligesom patent på den her omgang 2. Så er jeg i slutningen af min omgang 2 her. Jeg har en maske tilbage her, som skal løst af med omslag. Sådan der. Og nu skal vi altså lige passe på det her omslag her, når vi vender. Så det jeg gør, det er, at jeg bare lige tager mit garn ind imellem pindene her, så omslaget ikke smutter for mig, når jeg vender rundt.
kan se, omslaget ligger her stadig rundt om den her maske. Og så har jeg vendt rundt til retsiden af mit arbejde, og ligesom før på omgang 1, der strikker vi ikke den første maske, den flytter vi bare. Og på omgang 1, der var det jo en maske, der lå alene. På omgang 3, der er det bare en maske, der ligger med omslag. Så der flytter jeg både, jeg tager lige fat i garnet her, så det er lidt nemmere at flytte omslag og maske. Sådan der. Og på omgang 1, der lå der jo så først en maske med omslag her, og så en alene. Nu ligger det bare omvendt, men det er fuldstændig det samme, vi skal. Vi skal stadigvæk strikke vores masker og flytte vores omslag. Så nu strikker jeg en ret og 2 ret og flytter mit omslag. Så er jeg ved at være ved vejs ende her på omgang 3. Og ligesom med omgang 1, så har vi jo en maske herover, der ikke er strikket endnu. Så jeg skal lige flytte min markør og strikke den maske. Og den ligger jo sammen med et omslag her på omgang 3, og det omslag kan godt se lidt sjovt ud, fordi at det også var her, vi vendte. Men jeg finder altså masken, som ligger her, strikker den, sætter den retur på venstre pind, retur med markør, og vender, og skal så i gang med omgang 4 fra vrangsiden af. Og hvis I kan huske på omgang 2, så var det den første maske, der lå med omslag, og nummer 2 lå alene. Så her, der starter vi bare med en alene og en med omslag. Så ligesom på omgang 4, alle masker, der ligger alene, skal tages løst af med omslag. Så laver jeg et omslag og flytter masken. Og dem, der ligger med omslag, skal strikkes ret sammen med deres omslag. Så det er fuldstændig det samme, vi gør. Vi starter bare omvendt. Så er jeg ved at være ved vejs ende her på min omgang 4. Jeg følger bare min rytme her. Den her ligger alene. Den får et omslag og bliver taget løst af. Så ligger der en her med omslag. Der bliver strikket sammen med omslag. Omslag løst af. Strik maske sammen med omslag. Omslag løst af. Og så ligger der 2 her tilbage, hvor man tænker, hvad er lige det? Men det er fordi, det er den der vendemaske, så det ser lidt anderledes ud. Men det er simpelthen vores omslag, vi har her, og masken, der ligger her. Så jeg har lige taget en løst af med omslag, så de her 2 skal selvfølgelig strikkes sammen. Sådan der. Og jeg er ved omgang start, så jeg vender. Og så er vi altså klar til en omgang 1 igen. Og jeg ved ikke, om I kan huske det, men på omgang 1, der lå den her maske, vi bare skulle sætte over på højre pind uden at strikke den. Jo, alene. Det gør den igen nu. Den næste maske ligger med omslag, så vi strikker en ret, flytter omslaget, og så kører vi med 2 ret, og flytter omslaget. Når du har strikket et par omgange mere, så vil du opleve, at der kommer sådan en overgang her ved omgangens start i mønstret. Og det gør der simpelthen, fordi at Netpatent løber over 4 forskellige omgange. Så det er ikke fordi, du gør noget forkert, og det er heller ikke fordi, at man vender, at der kommer den her overgang. Jeg har også en clutch her, hvor jeg har strikket rundt uden at vende. Det vil sige, at jeg har strikket ved anden omgang med vrangmasker, men bare strikket rundt, og der kommer altså også en overgang. Så det er simpelthen mønstret, der gør, at vi får den her overgang.